popularitet stiger. Flere og flere unge vælger kokain frem for andre stoffer, fordi priserne på stoffer falder. Kokain er ligesom amfetamin et feststof. Imens alkohol sløver, gør kokain en mere kvik og snaksalig. Når du sniffer kokain, kommer det ind i blodet via næsen. Kokainen frigiver glædestoffet dopamin fra din hjerne, og det påvirker dine nerver og gør dig høj. Jeg prøvede det første gang, da jeg var 16. Jeg var til en fest med nogle af mine venner, og en af dem solgte coke. Han gav mig et gram gratis. Jeg tog det, og jeg fik sådan en følelse af, at jeg bare kunne klare alt. Jeg var helt ovenpå. Jeg kunne klare hele verden. Så det skete så et par gange, og efter hver gang, så kunne jeg mærke, at jeg fik mere og mere brug for det her stof. Eller et halvt år efter var jeg så afhængig, og nu tager jeg det dagligt. Kokain blev udvundet fra kokaplanten, som blandt andet vokser i Sydamerika. Der findes over 250 arter af kokaplanten. Et blad fra planten indeholder 1% kokain. Man producerer det ved at tørre bladene, knuse dem og tilsætte vand og kalk. Derefter tilsætter man opløsningsmiddel for at skille kokain fra resten af planten. Det giver en flydende masse, som skal blandes med syre, vand og ammoniakvand til at danne bundfald. Bundfaldet kaldes kokapasta, og det bliver tilsat forskellige stoffer og derefter filtreret. Når du opløser bundfaldet i syre, bliver det til kokain. Bivirkningerne ved kokain er hjertestop, dehydrering ved mange timers påvirkning, uregelmæssig hjerterytme, svedeture, svimmelhed, ødelagte næsevægge, mistet lugtesans, rødsprængt hud og øjne, rastløshed, paranoia, åndedrætsbesvær, kramper, angst, hjerteanfald, depression, følelsen af, at der kravler insekter under huden, psykose, ødelagt forhold til dopamin. Dog kan bivirkningerne variere. I Danmark er det ulovligt at købe og sælge kokain. Like a sunshine.